Den første deltager heroppe ved det store, flotte... Er det en Steinway? Det store, flotte Steinway-koncertfly. Det er Maral Belen. Det er et hollandsk navn, var det rigtig udtalt? Jo, godt. Maral går på Lyngby Torbæk Musikskole hos klaverlæreren Olga Lynchak. Og Maral bruger næsten al sin tid på at spille musik, for hun spiller ikke kun klaver, hun er også en knaldgod cellist og spiller både kammermusik og spiller i orkester. Men nu skal hun spille klaver helt solo. Hun skal spille et stykke af den russiske komponist og pianist, der hedder Sergej Stolinski. En komponist, der lever endnu. Han er 85 år gammel, og han har skrevet en samling af klaverstykker for børn. Children's Pieces. Børns stykker. Hun har sådan nu været tændig begavet klaverbarn for at spille dem. Der er 7 stykker i alt, og Maral skal spille nummer 3, som har en fantastisk titel. A Spectacular Adventure Movie. En spektakulær eventyrfilm. Hold da op. Så kan man jo forsøge at se billeder, mens musikken spiller. Og derefter skal Maral spille en etude af den tysk-polske klaverkomponist Moritz Moskowski. Har skrevet rigtig mange gode og svære etyder for unge klaverhænder. I den etude, Maral skal spille, er øvelsen at spille dobbeltgreb. Altså at spille flere toner i samme rund på én gang. Det er kunstværdigt. Værsgo, Maral. Thank you.